Hej, jeg hedder Stine, og jeg er privat jordemoder. Jeg vil fortælle jer lidt om igangsættelse af fødslen i dag, fordi jeg ved, det er et emne, der fylder rigtig meget for rigtig mange. Når vi kigger på igangsættelse af fødslen, så kan man sådan lidt groft dele kvinder op i to kategorier. De kvinder, der bliver tilbudt igangsættelse af fødslen, fordi graviditeten nærmer sig at være gået 2 uger forbi terminsdatoen, men som i øvrigt er sunde og raske og har en normal graviditet og ikke på den måde fejler andet i forhold til igangsættelse af fødslen, end at man er gået langt forbi termin. Og så er der den anden gruppe af kvinder, hvor enten kvinden eller barnet fejler noget, eller der er en eller anden tilstand, der gør, at man anbefaler, at fødslen sættes i gang, uanset om det er før eller efter terminsdatoen. Denne her gruppe af kvinder, der vil også være nogle af dem, hvor man siger, jamen du eller dit barn kan slet ikke tåle en fødsel, tåle veerne, eller du er så langt fra at ville gå i fødsel naturligt, at vi ikke kan sætte fødslen i gang. Og der vil man for nogle af de her kvinder forcere fødslen på den måde, at man simpelthen laver et kejsersnit, enten akut eller semi-planlagt eller helt reelt planlagt af en eller anden grund. Uanset om det er i uge 36, eller 32, eller uge 41, eller hvornår det nu er, af hensyn til mor eller barn eller en kombination. Så det jeg taler om nu her, det er de her medicinske igangsættelser af fødslen i forhold til at få barnet født vaginalt, altså med udgangspunkt i, at man mener, at mor og barn godt kan tåle en fødsel. Og det er et eller andet sted omkring 20% af fødsler i dag, der bliver sat i gang. Så det er en stor gruppe af kvinder, som oplever at få fødslen sat i gang. Og der er også rigtig mange af jer, som oplever at have samtaler om igangsættelse af fødsel, og måske endda have fået en tid, og så blive overhalet indenom af naturen, at fødslen den simpelthen går i gang af sig selv. Og det er jo kun skønt, når det sker, at man får lov at få den her spontant forløbende fødsel. For det er sådan, at fødsler, der er igangsat, de har højere risici i forhold til komplikationer, både helt milde komplikationer og også voldsommere komplikationer. Det er selvfølgelig stadigvæk forholdsvis ufarligt og forholdsvis naturligt og uproblematisk at føde efter en igangsættelse for langt de fleste kvinder. Så man skal ikke gå og være hammer bekymret for en igangsættelse. I er i trygge hænder ude på alle fødeafdelingerne i Danmark. I bliver holdt godt øje med. I bliver passet på både dig som kvinde og dit ufødte barn. Så lad være at bygge kæmpe store skrækscenarier op. Når vi taler om den gruppe af kvinder, hvor enten mor eller barn fejler noget, så er der sjældent så meget at rafle om. I får en helt konkret vurdering fra læger og jordemødre, der hedder, af hensyn til din sikkerhed, eller dit barns sikkerhed eller helbred, jamen så er det altså nu, det er nu. Og der vil man ofte sige, jamen okay, hvis I fortæller mig, det er sådan, det er, jamen så stoler jeg på jer, så går jeg ind i denne her proces. Det er lidt anderledes med de kvinder, der nærmer sig at være gået 14 dage over termin, for her er man langt mere i en dialog med dig som gravid, og en løbende vurdering af, jamen er dit barn sundt og rask derinde? Vokser det stadig? Har vi en fin hjerterytme, når vi lytter derinde? Er dit blodtryk stadigvæk normalt, og din urinprøve den er blank? Jamen er der noget her, som er unormalt, så ryger du over i den anden kategori, den kategori, jeg fortalte om lige før. Men hvis du er sund og rask, dit barn er sund og rask, så er det noget meget forskelligt fra fødegang til fødegang, præcis hvad for en dag du bliver sat i gang. Nogle steder tilbyder man allerede 10 dage over termin og hjælpe fødslen på gled. Andre steder er man tættere på de 14 dage over. Men den dag, 41 plus 3, hvor man er 10 dage over termin, der er man dybest set stadig normal. Det er helt normalt at gå 14 dage over termin. Det er altså først, når vi skal til at sige 42 plus, at du ikke længere er normal. Og mange af de kvinder, der bliver sat i gang 41 plus 3 eller 41 plus 4, de ville, hvis vi havde holdt fingrene væk, have født helt naturligt af sig selv, måske 41 plus 5 eller 41 plus 6. Så man kan simpelthen ikke vide, om igangsættelse er nødvendig for de her kvinder. Men modsat er det også sådan, at en igangsættelse af fødslen ofte tager nogle døgn. Og derfor må man også sige, at hvis vi skal have denne her baby ud, mens baby har det godt og stadig er tilpas lille, til faktisk at kunne passere ned igennem fødselskanalen, og kunne
ja, have en størrelse, der gør, at barnet helt fysisk kan komme ud, jamen så skal man stille og roligt til at i gang, når man nærmer sig de her 14 dage over termin. Men når man bliver inviteret ind til sådan et overtidstjek og til en vurdering af igangsættelse af fødslen, så har man altså altid lov til at sige, hvis alt ser sundt og rask og normalt og fint og godt ud, skulle vi ikke sige, at jeg kommer igen i morgen. Hvis man er der, hvor man selv føler, jeg er ikke klar endnu. Jeg tror på, min krop, den kan selv, den skal lige have et døgn mere, eller jeg har måske faktisk slet ikke lyst til medicinsk igangsættelse af fødslen. Jeg vil gerne have, at vi helt undlader, og at vi bare afventer, at min krop, den gør det af sig selv. Her er man altid inde i en dialog med dig, og det skal der være plads til. Og hvis man oplever, at man kommer ind på et fortravlet sygehus, og man føler lidt, at man er bare endnu et nummer i rækken, der skal køres igennem behandling, jamen så stop op og sig, at jeg er her altså ikke nødvendigvis for at få sat min fødsel i gang. Jeg er her for at få den her vurdering, og jeg vil gerne have en dybere vurdering og anbefaling i forhold til, jamen hvad nu hvis jeg venter til i morgen eller i overmorgen, eller hvad nu hvis jeg bare venter? Hvad siger forskningen om det? Hvad for nogle videnskabelige argumenter kan du komme med for, at det skal være lige præcis 41 plus 4 og ikke først 41 plus 6? Og når man kommer ind til denne her vurdering nogle dage før man er gået 14 dage over, der vil man også kunne få lavet en indvendig undersøgelse. Og når vi undersøger jer indvendigt, så bliver vi meget klogere på, hvor lang tid et igangsættelsesforløb må forventes at tage for jer. For oppe i bunden af skeden, nede i bunden af livmoren, der sidder livmorhalsen. Og det er altså en 3-4 cm lang fast struktur af noget væv, som giver sig og bliver blødere. Ofte vil det være sådan, at hvis man har født før, så bliver denne her livmorhals hurtigere blødere, kortere, mere smidig, mere klar til at åbne sig. Og hvis man ikke har født før, så kan den godt være lidt langsommere om det. Og selvom man ikke har haft veer og er i fødsel, inden man bliver undersøgt, så vil den hos mange kvinder slet ikke være 3-4 cm lang, men måske 1 eller 2 cm, eller måske endda helt væk. Og når vi mærker på dig, undersøger dig indvendigt, så kan vi meget mere give en fornemmelse af, jamen, hvor klar er din krop til at skulle gå i fødsel. Og det er også vigtigt at forholde sig til, når vi taler om, jamen, hvor lang tid kommer et igangsættelsesforløb til at vare. For nogle kvinder tager det 3 timer, før man er blevet sat i gang, til man har baby i favnen. Og for nogle kvinder tager det 5 døgn. Og det er selvfølgelig yderpolerne, jeg tegner op her. De fleste de ligger et eller andet sted inde midt i den skala. Men hvis man har en blød livmorhals, den er helt væk, livmormunden er måske endda begyndt at åbne sig, 2, 3, 4 cm åben, det er ikke uhørt, at en kvinde, der har født før, uden at være i fødsel, er 3 cm åben, og livmorhalsen er væk. Det ser vi tit. Jamen, der vil man ofte sætte fødslen i gang ved at prikke hul på fosterhinderne. Og hvis veerne så kommer altså selv, når vandet er blevet taget, når der er hul på fostervandet, og det løber ud, jamen så kan man føde i løbet af nogle ganske få timer. Modsat kan man også opleve at komme ind og være helt, ja, vi siger lukket og slukket, eller umoden, at der er en lang lukket livmorhals, den er helt fast i konsistensen. Der er behov for, at man starter ud med nogle modningstabletter, for overhovedet at kunne få åbnet så meget op, at man kan komme op og røre ved fosterhinderne. Så det her igangsættelse af fødsel er et enormt individuelt forløb, som skal tilrettelægges for lige præcis dig. For selvfølgelig kan du opleve, at det er det helt rigtige for dig at blive sat i gang, når du bliver tilbudt det. Og de fleste, der har gået 11-12 dage over termin, de er godt nok også utålmodige. Jeg har selv været, da jeg gik 11 dage over termin første gang. Jeg ved godt, hvordan det er ikke at orke at være gravid mere og bare gerne vil have det overstået. Modsat er der også mange kvinder, som på det tidspunkt egentlig har det godt, og føler, at de gerne vil vente på, at kroppen naturligt er klar. Og begge dele er altså okay. Der er ikke nødvendigvis én perfekt dato at blive sat i gang for alle kvinder. Der er, hvad der er rigtigt for dig, som du finder ud af, i en eller anden kombination mellem, hvad jordmoren anbefaler og taler med dig om, og hvad din mavefornemmelse siger til dig. Og der skal du altså have respekt for, at du er et selvstændigt individ, som har mulighed for at træffe beslutninger, der passer til dig. Der er ikke sådan noget one size, der passer til alle i sundhedsvæsenet nødvendigvis. Der er dig, og der er et individuelt valg, og det er faktisk en del af det danske sundhedsvæsen, at man taler om noget, der hedder informeret samtykke, som handler om, at
man som patient er den, der skal være med til at tage beslutningerne. Der er utrolig lidt tvangsbehandling i Danmark. Det er stort set kun i psykiatrien og kun i et område af den, hvor man vælger at sige, det er ikke interessant, hvad patienten vælger. Det er os, der bestemmer som fagpersonale, fordi du er ude af stand til at kunne træffe en beslutning. Og sådan er det altså ikke for højgravide kvinder. Så hold fast på at blive lyttet til. Få en dialog. Gå ind i en samtale, hvis du bare bliver tilbudt igangsættelse, fordi du har passeret din terminsdato med så og så mange dage. Spørg endelig løs og bliv klogere på, hvad der er det rigtige for jer. Ha' det rigtig godt derude.